5, 6, 7, 8, 9. Er du herinde, Lucy? Nej. Jeg ved, hvor hun har gemt sig. Hej, Jørgen. Hej, jeg hedder Lucy. Goddag, skønne Lucy. Goddag, skønne Jørgen. Hvad er så dit navn? Jeg hedder Tomlus. Hej, Tomlus. Skal jeg hjælpe dig med at bære stolen? Nej, den sidder fast. Nå, så kan det være lige meget. Ja. Hvor skal du så hen i dag, unge madame ting? Det ved jeg ikke, jeg er lige kommet ud af en busk. Okay. Nå, vil du med mig hjem og have lidt te? Ja. Hallo. Hvorfor kom du så hertil? Det ved jeg ikke, jeg skulle lege hjemleje. Nå, men altså, jeg kan fløjte. Ja. Vil du høre? Ja. Nå, Sikke smukt det dog lyder. vi skal til de alvorlige ting. Hvad er det? Her i landet bor en isdronning, eller ja, det gør der. Nå, Og hun er meget ung. Ikke ung, det kan man ikke sige. Men hun fryser folk til sten, når de ikke rigtig gør, hvad hun siger. nå. Og derfor skal du altså passe lidt på en ung dame. Du vil hellere se at komme hjem. Men vil det hjælpe? For vi må have fat i Aslan. Hvad med Aslan? Det får du at se. Okay. Du må hellere se at komme hjem. Jeg følger dig. Ej, se hvad jeg får. Det er din. Åh. 20, 24, 25, 26. Så er jeg tilbage. Har I ikke savnet mig? Jo. Hvad? Har I ikke savnet mig? Jeg har jo været væk i flere timer. Du vil sige? Ja. Vi er først lige begyndt. Hej, jeg er faktisk en Hej, du, jeg er faktisk en enhjørning. Hej, hvem er du? Jeg er en enhjørning. Lucy! Og jeg er en enhjørning. Ej, hvor dejligt. En handicappet en.